Ja, Lars, er færdig med den. Sejr. Nej, okay. Første grund. Du får indflydelse på, hvilken politik, der bliver ført. Det kan fx være uddannelse og indvandrere og klima og så videre og så videre. Det kan du have indflydelse på. Grund nummer to. Vil du virkelig være sådan en samfundstaber, der bare sidder i sofaen og spiser ostepops hele dagen lang? En rigtig mand stemmer, og kvinder kan selvfølgelig også stemme. Grund nummer tre. Du og jeg er Danmarks fremtid. Gør nu en forskel. Stem. Men hvis du har tænkt dig at stemme på Rasmus Paludan, så hellere blive i sofaen og spise dine ostepops. Jeg er Rasmus Paludan. Sejr.